Hej så, mit navn er Jakob, og jeg har lavet den her introduktion til jer, der arbejder i labben for at forbedre datakvaliteten. Det vil sige, når vi til daglig indsamler data på vores eksperimenter, så er der en masse små forhold, som kan gøre, at eksperimentet eller dataindsamlingen den går bedre eller dårligere. Og for at standardisere så meget som muligt, så har jeg lige lavet den her korte præsentation. Der er kun 3-4 punkter, som vi går igennem. Og det er omkring noget, vi kalder demand effects. Så vil jeg snakke en lille smule omkring den eksperimentelle protokol og om selve ID-protokollen, og så endelig en lille smule i forhold til eye-tracking og problemstillinger, der er med det. Først og fremmest så er det væsentligt, at I kender til begrebet demand effects eller demand characteristics, og det er en helt essentiel problemstilling i langt de fleste psykologiske eksperimenter. Det handler simpelthen om, at testpersoner, testdeltagere, de vil i vid udstrækning forsøge at leve op til, hvad de forventer testlederen. I det tilfælde så vil det så være dig som labassistent, der er testleder. Deltagere, de vil forsøge at leve op til, hvad det er, de tror, du forventer. Det vil sige, hvis du giver dem indtrykket af, at de skal være for eksempel hurtige eller langsomme eller meget præcise i udfyldelsen og besvarelsen eller gennemførelsen af et eksperiment, så vil de også leve op til det eller forsøge at leve op til det. Det kan også være forhold som, at hvis du dukker op og er frisk ud af træningscenteret med håndklæde om nakken og ligner en, der er sporty og klar til alt muligt, så vil de også føle et pres i forhold til at give det her billede af, at de selv er sunde og friske mennesker. Så det vil sige, din påklædning og dit humør, din attitude påvirker sådan set alle testdeltagere i forhold til, hvad de tror og forventer, de skal lave i sådan et eksperiment. Der er som sådan ikke nogen forholdsregler, vi kan tage for at undgå det her. Det eneste, vi kan gøre, det er at forsøge at standardisere så meget som muligt. Det vil sige, at du ikke, når du går på arbejde og indsamler data i labben, at du så ikke en dag dukker op i træningstøj, og den anden dag dukker op i jakkesæt. Fordi det vil give to forskellige indtryk til testdeltagerne, og det skaber simpelthen en bias i forhold til, hvad de tror, vi forventer af dem, og også den måde, de så vil gennemføre undersøgelsen på. Endelig så er der et vigtigt forhold, og det er omkring de instruktioner, som testdeltagerne de bliver givet. Hvis der er mundtlige instruktioner, så er det helt essentielt, at de her instruktioner de bliver givet på den samme måde hver gang. Det vil sige, hvis du en dag er i dårlig humør, det kan man jo godt være, når man går på arbejde, så er det essentielt, at du ikke får givet de her instruktioner på en negativ måde for eksempel, men at du forsøger at holde en neutral tone hele vejen igennem. Så man kan sige, det vi forsøger, eller det vi håber på, at I vil gøre en indsats med, det er at standardisere hele vejen igennem. Det vil sige, at I helst, hvis I kunne, tog det samme tøj på alle dage, når I indsamler data. Altså hvis du har indsamlet data mandag, og du gør det igen onsdag, så har du den samme trøje, de samme bukser på, for eksempel. Du prøver at holde den samme attitude hele vejen igennem, en relativt neutral og professionel attitude, at du ikke forsøger at være venskabelig, eller mere eller mindre venskabelig over for nogen, og ikke for andre, men altså at du simpelthen holder en professionel attitude og distance til alle, og standardiserer så meget som muligt. Det er også den eneste måde, vi kan vide, eller føle os nogenlunde sikre på, at den data, vi får indsamlet på tværs af jer testledere eller labassistenter, at det er nogenlunde den samme type af data. Og det leder mig så videre til det næste, det er så den eksperimentelle protokol. Og grunden til, at det er så væsentligt, at I følger den, det er, at vi i rigtig mange eksperimenter faktisk smider måske nogle gange helt op til 20-30% af vores data væk, fordi det simpelthen er for lav kvalitet. I den lille firkant til højre kan du se et
eksempel på en eksperimentel protokol på et eksperiment, vi kører lige nu. Og du kan se i toppen, der står 2 screening-kriterier. Det vil sige, det er nogle bestemte typer af testpersoner, vi er interesseret i. For eksempel så skal de spise frugtyoghurt, og de skal have normalt syn og må ikke bruge briller. Og det er simpelthen fordi, vi er i gang med en test, der i forhold til forbrugerattituder og et eller andet bestemt produkt. Det er sådan set underordnet, hvad testen handler om. Det essentielle er, at hvis vi får deltagere, som ikke opfylder kriterierne, så er vi mange gange nødt til at smide den data væk. Og det var for eksempel tilfældet ved et eksperiment, vi kørte i december 2011. Selvom vi havde et screening-kriterie, så var det kun cirka 50% af deltagerne, der faktisk var blevet screenet, så vi måtte faktisk smide 50% af vores data væk på grund af det. Det næste punkt er, at selve fremgangsmåden, den skal følges meget nøje, og den skal følges på den samme måde hver gang. Så det næste punkt under screening-kriterierne, det er så selve fremgangsmåden. Og der står simpelthen bare i punktform, hvad er det, der skal gøres. I det her tilfælde er det et eye-tracking-eksperiment. Der tildeler man deltagerne et ID, så starter man et survey, så starter man eye-trackeren osv. Det er sådan set, det essentielle er, at det her bliver gjort på den samme måde hver gang. Så følg protokollen, og på den måde minimerer vi den mængde af data, som vi er nødt til at smide væk. Og endelig så er der en ID-protokol også. Det er sådan set bare et stykke papir med en tabel på, hvor der står nogle ID-numre. Der står der tid, dato, køn og observationer, eller andre bemærkninger. Og det er sådan set meget simpelt. Hver testdeltager skal have et ID, og så noterer du tidspunktet, datoen og kønnet på den her testdeltager, sådan så vi bagefter kan rekonstruere, hvad det er, der er foregået i labben. Fordi ofte så har vi datakilder fra for eksempel Tobii Studio, som er eye-tracking maskinen, og fra Qualtrics, som er vores online spørgeskema-system, og måske fra ePrime, som er et helt andet system. Når vi så skal have samlet de her datakilder, så er det nogle gange problematisk, fordi ID'et kan variere. Måske har I lavet en lille fejl og skrevet et forkert ID, eller der er gået et eller andet galt. Men så kan vi se ID-protokollen, hvad tid folk har været i labben, og det kan vi sammenholde med, hvad der står i de her systemer. Og så kan vi løse problemerne på den måde. Så derfor følg den ID-protokol, og så noter alt, hvad der er af andre observationer. Det vil sige, hvis der er nogen, der stopper eksperimentet, for eksempel før tid, eller hvis der er en, som har haft stillet mange mærkelige spørgsmål, eller en, der har opført sig besynderligt på en eller anden måde, så skriv det ned i ID-protokollen. Næste ting, jeg lige vil snakke om kort, det er i forhold til eye-tracking. Eye-tracking foregår på den måde, at der bliver sendt infrarødt lys ind i nethinden, eller i øjnene på en testdeltager, og det bliver så reflekteret i nethinden og sendt tilbage. Og hvis du kigger på eye-trackeren, nu har jeg så ikke lige sat et billede af den her, men der sidder et panel under selve skærmen, hvor der er en infrarød lampe og nogle sensorer. Og ved hjælp af trigonometri, som du kan se et eksempel på her, så kan eye-trackeren sådan set beregne, hvor det er, at deltageren kigger hen på skærmen. Men for at det her fungerer, så skal der helst holdes en bestemt afstand til eye-trackeren hele tiden, og den er på omkring 64 cm. Og så er det naturligvis essentielt, at det infrarøde lys ikke bliver afbrudt på noget tidspunkt. Og det kan ske, hvis testdeltageren for eksempel læner sig frem mod skærmen. Det kan også ske, hvis testdeltageren flytter hånden op i ansigtet for at klø sig i panden eller en eller anden ting. Når de infrarøde stråler bliver afbrudt af den ene eller anden årsag, man flytter hænderne eller hvad ved jeg, så kan vi sjovt nok ikke optage noget. Derfor er det meget essentielt, at alle testdeltagere i eye-tracking-eksperimenter bliver instrueret i, at de skal læne sig tilbage i stolen og blive siddende på samme måde, og at de ikke må
flytte rundt på hår og briller. Nu har de selvfølgelig heldigvis ikke briller, eller hvad de nu ellers måtte have i hovedet. Simpelthen fordi det minimerer datakvaliteten, og hvis datakvaliteten når under en vis procent, så er vi nødt til at smide al dataen fra den testdeltager væk. Og det er ret dyrt, kan man sige. Hver gang vi smider data fra en testdeltager væk, så har vi jo sådan set både betalt for rekruttering af dem, og vi har også betalt for den tid. Det koster i arbejdsløn og i leje af laboratoriet, så der er flere forskellige ting. Så vil jeg så også endelig bare lige sige, hvis I har spørgsmål, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Til hvert enkelt eksperiment vi kører, der vil der være en specifik protokol, og der er selvfølgelig en eller flere personer, der er ansvarlige for selve eksperimentet, og de vil også sørge for at instruere jer specifikt om hvert eksperiment. Men hvis I har generelle spørgsmål i forhold til, hvordan skal man opføre sig i laboratoriet, hvordan skal man tage imod testdeltagere, hvordan skal man og så videre gebære det sammen, så er I meget velkommen til at skrive til mig på den der mailadresse, eller ringe til mig. Det vil jeg meget gerne forsøge at svare på. Så vil jeg bare sige tusind tak for det arbejde, I lægger i laboratoriet. I er fuldstændig uundværlige i forhold til vores dataindsamling. Og hvis I har spørgsmål, så endelig kontakt mig.